Hej så. Yes, jeg har opdaget, at der er lige pludselig en hel del mere subscribers på min blog-channel, så jeg tænkte på, vi vil lige så godt give en blog-update og fortælle lige lidt, hvem jeg er. Nogle af jer kender mig måske fra Danske MC. Så ja, stille og roligt. Jamen, hvem er jeg, og hvor bor jeg? Jo, jeg bor på noget, der hedder Sportsvej. Det er bofællesskab for unge med en eller anden form for psykisk handicap. Jeg er ADHD, så samtidig har jeg brug for at lige få en hånd med oprydning og økonomi og alt det der shit der. Og jeg kan i det hele taget ikke lide at være alene, så det er altid rart at have nogle mennesker rundt omkring sig. Så det... Ja, hvad går jeg at lave? Jo, jeg arbejder på en minkfarm. Et firma, der hedder Copenhagen Fyre. Det er sgu meget hyggeligt. Det sjoveste ved det er helt klart at fange minkene, når de stikker af. Altså, det er ret komisk. Så det... hvad mere er det for til? Mine hobbyer, jeg kan rigtig godt lide at game. Game Left 4 Dead og Minecraft i hvert fald rigtig meget. Jeg på min anden channel, eller mig og min søskens channel, Danske MC, der lægger vi nogle videoer ud, og det er ret sjovt med den channel, fordi mig og min lillebror, vi startede, og det var ikke engang meningen, vi prøvede at være sjove, eller noget som helst. Vi hyggede os bare med det. Vi regnede ikke med, at der ville komme så mange subscribers, som der nu gjorde. Men det kom der jo så siden Michelle, min lille søster, kom ind i billedet. Så det, ja. Jeg kan også godt rigtig lide at tegne. Jeg kan rigtig også godt lide at tegne. Jeg vil prøve at vise jer noget her. Spændende, om I kan se det. Det er min sketchbog. Jeg vil lige prøve at se her. Nej, det er en vinge, jeg prøver at tegne. Der kedede jeg mig. Der kedede jeg mig endnu mere. Men for det meste så tegner jeg manga nu. Så her. Vi kører bare lige lynhurtigt igennem, så må jeg pause, hvis vi skal nærmere på dem. Peace! Og man kan se sådan lidt efterhånden, at jeg bliver bedre og bedre til at tegne. Kører lidt hurtigt igennem. Det der er en character, jeg har sådan i mit hoved, kan man kalde det. Det er en figur, som jeg har tænkt mig, at den skulle være med i en historie engang. For jeg har ofte tænkt på at lave min egen manga. Men det er jo... Ja, det er ikke rigtig blevet til noget endnu. Så, men vi fortsætter. Og den er aldrig blevet færdig. En trundetøs. Supergirl. En alfe elver. Noget af den tur. Noget chibi. Og den failede lidt, men jeg kan rigtig godt lide udtrykket. Noget mere chibi. Nu skal vi herovre. Og så er sådan en her. Igen med den der underlige monster character. Det er den første mand, jeg prøver at tegne. Fordi jeg kan rigtig godt lide at tegne kvinder. Den failede lidt, og den failede totalt meget. Og ja, ikke en af de kønneste, men den er der da. Så den er jeg rigtig glad for. Den tog også pænt lang tid at lave. Så det... Der gik jeg lige i selvhed mode. Forstået på den måde, at hvis der var noget ved den, jeg ikke kunne lide, så startede vi mere eller mindre forfra. Så vi kan videre. Den karakter igen mere en gorilla mode. Og ja, vi prøvede igen.
derovre. Jeg ved ikke lige, hvad i sigten, den er ret utydelig. Det er sådan en gargoyle, han har, tror jeg, monster-agtigt noget. Har vi hende igen, og det er faktisk også en character, som jeg har, der en ting, der skal være med i min manga, hvis jeg engang kommer så langt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave en. Jeg blev aldrig færdig med. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave en, men det er aldrig blevet til mere, og ja, den skal jeg ikke kigge så meget mere på. Ja, den failede også lidt. Og den sidste, der er i den her sketchbog. Jeg plejer at gemme den som regel. Og jeg har også nogle papirer, hvor jeg har failet totalt meget. Men dem gemmer jeg, fordi at, så kan jeg tage ved lære af dem. Og det er vigtigt at huske, at hvis man laver en fejl, så skal man helst gerne have noget at se tilbage på, som man kan lære af sine fejl. Det har jeg i hvert fald lært. Det er ikke altid, jeg gør det af ren frustration, men det sker jo. Så hvad mere jeg kan fortælle? Bum. Jeg vil rigtig gerne vise mit værelse rundt, men sådan som det ser ud nu, så er jeg ikke så glad for... Ej, fuck it, vi tager det. Yes, det er min seng, det her er sover. Her har jeg fin green screen, som jeg ikke har fået hængt op endnu. Der er noget, jeg snart skal bruge. Mit lille køkken. Og mit tøj. Ja, næsten alt mit tøj. Der er en del af alt, der er til vask. Ja, og ja, der er meget rodet. Og så her sidder jeg og arbejder, så meget sagt. Det her er, jeg redigerer videoer, så dem op på Danske MC. Lige nu vil jeg bruge mest tid på at redigere til den her eddermame skarpt det lys der. Så lige pt. Prøver jeg at redigere mest til Danske MC. Jeg vil gøre så meget ud af den her channel, fordi det er jo bare en vlog, der skal fortælle hvem jeg er og alt det der. Så det. Ja, hvad mere? I skal lige se mit badeværelse. Se, når man går hen imod dækker. Ind i værelset. Yes, så kom lyset. Og så skal vi lige sætte skarpt her. Så. Det er mig. Fantastisk. Jeg er en smuk fyr. Jeg ved det. I behøver ikke takke mig. Tak mig senere. Jeg kan ikke vente. Tak mig. Okay, fuck det. Yes, og som I kan se her, ikke? Så har jeg armlæg på toilettet. Det er fucking nice. Og ja, noget teaterblod. Hyggeligt. Yes. Ja, men det er sådan set mit setup, og bare så jeg ved, det ser ikke altid sådan ud, og ja, det skal jeg sige, det er rigtigt nok, men sådan ser det ikke altid ud. Så det. Bum. Lige en ting til mine hobbyer. Jeg kan også rigtig godt lide at se anime. Jeg har ikke fået set ret meget anime. Så det. Hvordan er min dag gået i dag? Den har faktisk været rigtig god. Klokken den er godt nok 1, så jeg vil ikke sige, det er sådan i dag eller dag. Lige meget. Jeg har fødselsdag i dag, og det har faktisk været overraskende rigtig hyggeligt. Til at starte med kom jeg på arbejde. Der var ikke nogen, der havde vidst, at jeg havde fødselsdag, og jeg reklamerede ikke så meget ved det. Der skete ikke så meget. Men da jeg stod op og var på vej ud på arbejde, så det sted her, hvor jeg bor, der har vi sådan en ordning, hvor vi giver gaver til hinanden. Og hvis jeg lige skal finde dem. Jo, se her. Jeg fik en madkasse, og den er bare awesome. Altså, der er ingen, der kan stikke min madkasse. Det skider jeg fandme på. Nu skal vi se her. Kom her, din lyder. Sådan. Undskyld mit sprog, men ja. Hvis der er ting, jeg ikke rigtig bryder mig om, som jeg ikke rigtig vil, som jeg vil, så kalder jeg det grimme ting. Det plejer som at hjælpe. Det bilder jeg mig selv ind, så det. Men ja, simpelthen. Whoopsie. Så kan der lige være 4 madder her i. Og hvis det endelig skulle være sådan, at jeg fik lyst til at tage noget varmt med, så hiver jeg bare de sataner ud her, og så er der masser af plads til varm mad. Så det.
Så fik jeg et askebær, som jeg så ikke har pakket ud endnu. Det gør vi senere. Eller skal vi have en unbox? Fuck det. Så fik jeg sådan en her. Så jeg der ikke ved, hvad det her er. Det er en ting, som man kan lave skygger med at tegne på. Sådan en af dem kunne jeg rigtig godt tænke mig. Og jeg har en mappe mere her, som jeg også har tegninger i. Skal vi se dem? Nej, vi venter med det. Det venter vi lige til en anden video. Okay, cool nok. Ja. Jamen så sådan set, det var det. Ja, det var alt for mig. Pas rigtig godt. Sorry, jeg kom lige til at tænke på noget. Lige meget. Men pas rigtig godt på hinanden.